anden pladsen. Den går til Blue Boss og Morten Tjørup. Den første plads i Allup på dagen går til Høby og Søren Dahl. Det var den forkerte bryst der, så. Han løber bare et beskidt. De er heller ikke økologer. De sprøjter simpelthen helt vildt, dem der. Ja. Det er da lørdag aften, men derfor behøver I da ikke være i løbetid. To her, de skal i hvert fald lige blive lidt endnu.